Tusind tak for invitationen til at tale ved den årlige cykelkonference, der jo i år er virtuel, ligesom alt muligt andet. Så rykker vi på formaterne, og det er også noget af det, jeg vil fortælle lidt om. Hvad er det egentlig, der sker nu her under covid-19? Hvad er det, der ændrer sig i byens rum? Hvordan bruger vi det på andre måder? Og jeg vil selvfølgelig komme ind på cykler, men også sådan helt mere generelt, hvordan er det faktisk, vi bruger byens rum? Og hvad kan man lære af det? Jeg hedder Birgitte Svare, og jeg kommer fra GEL. Og vil også lige starte med at fortælle lidt om, hvad det er, vi laver. Og her kan I se billedet af mig, men jo også lidt om, at vi arbejder med byens rum, byens liv, både i strategier og analyser, masterplaner osv. Og det gør vi over hele verden, også i Danmark. Og vi har altid den her overskrift, der handler om, at vi vil skabe byer for mennesker. Så det her med at tænke menneskerne først, forstå deres adfærd bedre, det har også været en af driverne i det her projekt, som jeg vil fortælle om. Hvor vi har fået noget funding fra Realdania til at undersøge bylivet under corona og også i genåbningsfasen. Og når vi har fået det, så er det fordi, vi igennem mange år har kortlagt, hvordan vi egentlig bruger byens rum rundt omkring i forskellige byer, og også i danske byer. Og derfor så havde vi også noget data, vi kunne bygge videre på. Det kan man sige, det er sådan fundamentet for det her arbejde, som vi har lavet. Og det har vi gjort i sådan 20 år hos GEL, ja, den tid, som tegnestuen har eksisteret. Og der arbejder vi som sagt med det her med byliv og med data, og også med masterplaner og bystrategier, mobilitet, cykler, men jo også i det hele taget, hvordan vi bevæger os rundt i mange forskellige mobilitetsformer. Og så det her med at tænke mennesker først ind i designet, forstå menneskernes adfærd bedre, både når de skal til og fra, men også hvordan de bruger det, hvad er det, man kan få, hvordan kan man få folk til at opholde sig osv. Og så endelig det her med processerne, altså få faciliteret nogle processer, at vi ofte med til i forhold til at få forskellige faggrupper til at tale sammen og arbejde sammen, for så er det jo ligesom der, vi kan rykke på noget. Så det er sådan set den måde, vi ikke bare tænker byplanlægning på tværs, men også den måde, vi de service, vi ligesom udbyder, som er sådan en bred vifte af forskellige, så kan man sige. Men her skal det jo handle om det her med at gå ud og se på byens liv, og hvordan det nu var under den her nedlukning, som vi jo nu næsten i en periode i hvert fald havde glemt. Nu kan det være, at vi blev mindet lidt om det igen her, hvor vi står i oktober, og det er ved at være mørkt, og vi skal til at være også lidt mindre ude sammen og så videre. Vi er ikke helt lukket ned. Men alligevel så kan jeg jo lige tage tilbage til april, og det er jo sådan lige før påske, hvor Danmark jo faktisk var lukket ned fra den 11. marts og så frem, og hvor vi ikke sendte børn i skole og så videre, og skulle arbejde hjemme, hvis vi overhovedet kunne det. Så der var rigtig mange ting, der foregik på andre måder, end de plejede at gøre. Det var vi ude og se på, og det var jo en helt unik situation, og det er det stadigvæk, vi står i. Det her med, hvad sker der faktisk, når det er sådan nogle helt andre rammebetingelser, som det her byliv skal tage sig ud under. Og så var vi heldige, at vi jo havde det her data fra tidligere, fra Horsens, fra Svendborg, Helsingør og København. Det var de fire byer, hvor vi havde registranter ude for at se på og registrere, hvad er det så faktisk for nogle typer aktiviteter, der sker, og også hvor mange fodgængere osv., cyklister og den slags. Og heldigvis så behøves vi ikke alle sammen at rejse ud i landet. Det var jo også lidt udfordrende på det tidspunkt. Vi har en digital app og kunne også på den måde gøre det på distancen. Det gør vi faktisk også nu. I landet meget langt væk, så på den måde kan man jo sige, at det var et heldigt tidspunkt, når det nu skulle være, at vi faktisk har rigtig mange digitale redskaber, vi kan arbejde med. Og når vi så ser på, jamen, hvad kom der ud af det her indsamlede data, jamen så i Horsens for eksempel, så kunne man jo se, at der var et markant fald i aktiviteten på Handelsgaden. Her i Søndergade i Horsens, hvor der normalt er masser af mennesker på gågaden, selv en tirsdag er der masser af mennesker i Horsens på Søndergade, jeg har selv været der. Og der kunne man altså se, at der skete sådan et helt markant fald i antallet af fodgængere, så det faktisk var nede på minus 96% i forhold til de tal, vi havde fra tidligere her i Horsens. Vi kunne også se, at det var ikke bare antallet af fodgængere, der ændrede sig i de her bymidter, men at de også led under, at der jo ikke rigtig var nogen, der opholdt sig. Der var ikke nogen caféer, man kunne gå ind på osv., så det giver næsten sig selv. Men her kunne vi altså dokumentere, hvor markant det her fald faktisk var. Jeg ser i Gammeltorv, for eksempel i København, hvor der også er et helt markant fald i antallet af mennesker, der opholder sig fra situationen før
Her har vi i februar 2019, og så her året efter i april under nedlukning, hvor der nærmest ikke er nogen mennesker. Det der så skete, det var, at det jo ikke kun, at alt lukkede ned, og alle var derhjemme og sang fælles sang fra altanen og hvad man ellers gjorde, men at vi også kunne se, at der var rigtig mange, der faktisk søgte ud i nogle andre rum, nogle mere lokale rum, grønne rum, også uden for byerne jo. Naturen blev lige pludselig noget, der blev søgt, og også andre steder end dem, vi ellers kom. Og det er jo interessant det her med, når vi begynder at se, at der faktisk er sådan lidt et vindue. Det er noget af det, jeg synes, der er rigtig interessant i hele det her, til at vi måske ændrer adfærd. Og det kan man jo gøre en periode, og så kan man gå tilbage til det gamle, men det kunne jo også være, at der faktisk var et vindue i forhold til at tage nogle af de også positive sider i den her situation, vi står i, og så tænke og også planlægge for, hvordan kan vi så faktisk gøre noget anderledes. Og det vi jo i hvert fald kunne se, det var, at der var nærmest ingen på café, jo, det siger sig selv. Til gengæld så var der jo folk ude og lege og dyrke sport på helt andre måder, og i meget højere grad, end vi ellers har set tidligere. Og så kunne vi også se en klar tendens til, at det her med at have nogle gode lokale mødesteder, hvor man kunne opholde sig, at det var noget af det, der var rigtig meget søgning på i den her periode under nedlukning, men også i genåbningsfasen, hvor vi har også været ude og lave registrering, så kan vi se, at det er altså en tendens, der ligesom holder vand, han er sagt. Og når man ser den her tendens, så er det jo ikke sådan, at det kun er noget, der sker her. Nu så ser vi det også og fortolker det som noget, hvor man ligesom ser sådan med et forstørrelseslads nærmest nogle tendenser, der allerede var i samfundet, altså at vores bymidter jo allerede var sådan lidt klemte i forhold til det her med handelslivet og digitalisering og så videre, meget over på nettet, at det blev forstærket markant i den her periode, og også det her med, at vigtigheden i at have nogle grønne områder, men også andre områder, hvor man kan opholde sig i sit nærmiljø, er også noget af det, der slår rigtig stærkt igennem, at det er så noget af det, der er søgt. Så i virkeligheden så er det måske lidt ligesom sådan en slags forstørrelsesglas ned over vores samfund, hvor nogle af de ting, der allerede, eller tendenser allerede var der, bliver forstærket i den her periode. Og vi kan jo se, at de her populære steder faktisk bliver besøgt endnu mere end før, så det er altså ikke noget med, at de bare bliver brugt som før, men det gør de faktisk i endnu højere grad. Og her ser vi jo også, hvordan der var ensrettet nede ved søerne, som I kan huske, hvis I har gået der, eller måske fra TV-avisen, at der var jo de her billeder rundt omkring fra i landet, hvor man blev nødt til at tage forskellige metoder i brug, om det så var kridtstreger eller hvad det var, så man kunne holde sig til sine cirkler, men helt nye metoder, fordi der simpelthen var så mange mennesker, der søgte ud i det offentlige rum. Det ser vi jo et eller andet sted som faktisk rigtig positivt, og også positivt, at man kunne se, at der var mange ældre og rigtig mange børn. Vi er også helt bevidste om, at der jo helt sikkert har været nogen, der nærmest ikke har været ude og bruge byens rum, og ikke har kunne gøre det, fordi man måske har været en risikogruppe, så selvfølgelig er det her også mere nuanceret end som så, men faktisk rigtig interessant, at vi kunne se, at der var flere sammenlignet med normale tider, der i de her grupper af ældre og børn faktisk var ude og opholdt sig i byens rum. Og når vi så kiggede lidt på, jamen, hvem er så derude, kvinder og mænd, fordelingen, så kunne vi se, at der var lidt flere kvinder, end der var mænd ude, og enten socialisere, for de var tit sammen med en anden, altså sådan parvis, mænd, der var mere ude for sig selv, og måske bare det der med at kigge på livet og søge fællesskabet, det her sammen hver for sig, altså at man simpelthen bruger byens rum på den måde. Så har vi også spurgt folk om, sådan, hvad det er for nogle rum, og lidt mere sådan fået en forståelse af, hvad er det egentlig, de har gjort anderledes osv. Og jeg vil ikke gå så meget i detaljer i forhold til den her brug af offentlige rum, men bare sige, at hvis man nu er interesseret, så kan man se mere herinde på den her hjemmeside, som er oprettet i forbindelse med den her undersøgelse, og hvor der både ligger resultaterne fra nedlukningen, men også fra genåbningsfasen, og både de kvalitative, altså interviews og så videre, men også de her registreringer ligger derinde, så den bliver ligesom opdateret. Du er meget velkommen til at gå ind og skriv endelig også, hvis I har nogle refleksioner eller andet, som vi kan bruge videre i arbejdet. Men det vi altså oplevede, det var, at midtbyen, handelsgaderne, er helt hårdere ramt end resten af byen, men også de her grønne pusterum, var der et stort behov for. Offentlige aktiviteter, legepladser osv. endnu mere populære, osv.
Jeg vil ikke gå så meget i detaljer med konklusionerne, jeg har været igennem nu her, men det er jo interessant at se, hvordan der er nogle nye aktiviteter, der nogle nye adfærdsmønstre, der ligesom spirer frem. Og det er jo så, hvordan vi brugte byens rum, men hvad med, når vi skulle til og fra, og arbejde var det jo ikke så meget, som man kan se, så er det jo helt klart, og det er jo ikke nogen overraskelse, at når passagerpulsen var ude og se på, hvor mange i nedlukningsperioden, der tog med den kollektive trafik, så var det jo markant færre. Det ved I også alle sammen. Det, jeg jo så synes er interessant at nævne i den her sammenhæng, det er det her med, at der måske er vindue åbent i forhold til nogle adfærdsændringer, og jeg tænker, jeg ved, hvornår det lukker, nu er vi hen i november, og det begynder at regne og være koldt osv. Men i hvert fald så er der jo nogle af dem, der ikke tager med det offentlige, som siger, at vi tager med cyklen i stedet for, men jo selvfølgelig også rigtig mange med bilen. Men det er jo her, jeg tænker, at cyklen virkelig har et potentiale, og at man kunne lige pludselig få fat i folk i forhold til det der med, jamen så er det måske nu, man skifter til den der elcykel, eller hvad det er, at der faktisk er sådan en mulighed i de tal her. Også når man ser på, hvad forventer vi at gøre i fremtiden. En ting er jo, hvad man gjorde, det så vi før. Der er jo lidt flere, der forventer, at de kan puste glorien og så tage cyklen, men jeg tænker sådan lidt, lad os nu se, hvad er det egentlig, der sker nu her i de mørke måneder, og hvordan er det faktisk, vores adfærd ændrer sig, når alt kommer til alt. Men i hvert fald så ser jeg det som en kæmpe mulighed for at prøve nogle ting af. Og det har man jo gjort ude i verden, og nu skal jeg jo ikke gå sådan i detaljer, men i hvert fald så kan man jo se rundt omkring i Italien blandt andet, at man har set det her som en mulighed for noget, man måske havde liggende lidt i skuffen til at teste af med nogle pilotprojekter i forhold til cykler, men også at man lige pludselig kunne vandre rundt i New Yorks gader og opholde sig. New Zealand, kan I se, har også transformeret Queen Street, så gående og cyklister og også den offentlige transport får meget mere plads. Bogotá har åbnet 76 km cykelstier, altså nærmest bare sådan der. Mexico City planlægger stort cykel. Netværk, det har de været i gang med længe, men nu sætter man altså virkelig, virkelig skub på det samme i Sydney, Bristol, en anden by i England, osv. osv. Så der er faktisk rigtig, rigtig mange eksempler, når vi kigger ud i verden på, at man ser det her som en mulighed for at ændre nogle ting og lave nogle pilotprojekter, og sådan tænker jeg også, sådan må vi også tænke det. Kan vi gøre det endnu bedre? Kan vi faktisk teste nogle ting af med cykler, både det rekreative i forhold til turisterne, om de så er fra Danmark, for det kan jo godt være, at de er det lidt mere i den kommende tid, men hvordan kan vi faktisk bruge det? Og det her viser jo tydeligt, at det der med, at vi har skulle planlægge til en kompleks verden i forandring, at det er endnu mere presserende nu, for det forandrer sig hele tiden, og nu kan man ikke se måske hernede i hjørnet, men nu er vi jo tilbage igen på de her maks 10 personer i forhold til at forsamle os. Men altså, kan vi gøre det her? Har vi ligesom et vindue, et nyt spillerum til at prøve nogle ting af? Selv på Frederiksberg har man jo faktisk eksperimenteret med at tage nogle parkeringspladser væk, og så erstatte dem med nogle slags drivhuse, hvor man kan sidde og spise ud fra Majers for eksempel. Så jeg tænker, når den slags kan ske, og det er jo sådan i en mikroskala, så er det måske nu, vi skal slå til at også prøve at prøve nogle ting af med cyklerne. Fordi jeg tror faktisk på, at der er en villighed til at prøve noget nyt af hos alle, hos befolkningen, men jo også hos forskellige partnere. Men forhåbentlig også hos nogle kommuner derude. I hvert fald, hvis man kigger til London, så tænker de, at så er det ved at være nu, at nu skal de altså lave det helt store ryk i forhold til noget af det, de har haft i skuffen af strategier, at det her med, at man er i den her lockdown, gør, at man vil lave store områder i London, eller har gjort også lave dem fri for biler osv. Så spørgsmålet er, kan vi fortsætte med det her med at lave pilotprojekter og høste nogle sådan real-time planerfaringer, han har sagt. Altså lad os se, at der faktisk er noget, der kan gøres hurtigt. Nogle pilotprojekter er jo også bruge data i forhold til at underbygge, hvad er det så, vi får ud af det. Ligesom vi har været ude her og se på, hvad er det for nogle forandringer, der sker. Det man i hvert fald kan konkludere, det er, at det her med byrum og at vi gerne vil, liv. Det er helt essentielt. Det er noget af det, vi beskæftiger os med. Det her med den i virkeligheden bløde by, kunne man kalde det. Det her er vores seneste bog inden fra Hel, at det er noget af det, der har været på dagsordenen. Så når vi skal sådan spå om, jamen, hvad er det egentlig, vi tror, der sker, så er der jo et eller andet med noget hjemmearbejde. Der er det her med den kollektive trafik, som vi ser som en udfordring. Cyklismen, der går op. Kan vi gribe det endnu mere? Kan vi gøre mere? Det tænker jeg godt, vi kan. Også i forhold til fodgængere.
leg, fysisk aktivitet osv. Altså at vi ligesom ser det her som, som et rum for at eksperimentere i virkeligheden, sådan real time, og fordi vi bliver nødt til det, men kan vi så ligesom gå ud og så sige, at så er det altså nu, vi faktisk kan fejre cyklismen som en endnu større del af bylivet, og understøtte selvfølgelig også den offentlige transport. 15 minutters kvarter snakker vi om, redesigne gader osv., men jo også fortælle de her historier igennem data, så vi faktisk får dokumenteret, hvad det der virker, og hvad det ikke der virker. Det er nogle af vores anbefalinger, og så vil jeg jo bare til slut sige tak for opmærksomheden, og så håber jeg, at I får en rigtig god fortsat konference, og at vi ses derude et eller andet sted, og får taget nogle snakke også om de her emner, som jo er super spændende.